Jesus født. Dermed er julen grundlagt. Jubi! Julegaver! Josef. De 3 vise mænd er allerede på vej med pakke og post. Øl den lille stjerne. Jesus, Josef og Maria er ved at være godt trætte af at vente. De 3 vise mænd havde nu vandret i 40 dage og var udmattede. Min fod. Jeg skal tisse. Vent på mig. Vent på mig. Men hvad med myreskæret? Endelig nåede de 3 vise mænd frem. Jesus, Josef og Maria var lykkelige over omsider at modtage pakker og post. Det skal fejres. De 3 vise mænd var helt flade. Jeg er træt. Åh. Åh. Guldrejelse.